kom så, Fluff. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Hej, Charlie. Hej, hej, Bing. Hej, Charlie. Hej, Sabine. Hej, Pando. Hej, Pando. Hej, Bing. Hej, Sula. Hej, Nikki. Jeg er en, der er træt. Er du okay, Bing? Ja. Han er okay. Navne. Rundt om hjørnet i ro og mag leger Bing med Pando i dag. Hulu bulu. Pando Pando. Bingling bangling. Nej, ikke sådan. Se, den slår koldbøtter. Hoppetik og wooshe. Woosh. Bing, lad os lege noget andet. Fangeleg. Du kan ikke fange mig. Jo, jeg kan. Nej, du kan ikke. Kom her, Pando. Åh, oh, nej. Nu fanger jeg dig. Åh. Oh. Oh. Bingling bangling. Jeg hedder Bing, ikke bingling bangling. Det ved jeg, men bingling bangling lyder sjovt. Jeg hedder Bing. Okay. Så siger det ikke. Ikke om dig. Kom så, fang mig. Nu fanger jeg dig. Kom her, Pando. Bingling bangling. Bingling bangling. Pando, du siger det stadig. Bingling bangling. Ja. Jeg vil kun lege noget, hvis du holder op med at sige det. Okay, okay. Hvad for en leg vil du så lege? Nu ved jeg det. Lad os se, hvem der kan bygge et tårn. Okay. Mit bliver det højeste. Nej, mit gør. Bingling, angling. Bingling, bangling. Pando! Hvad? Jeg siger det altså ikke. Til dig. Jeg bygger jo bare. Bingling, bangling. Flop! Flop! Pando skal gå hjem nu. Åh, oh, jamen dog. For han er slet ikke sød. Oh. Flop! Bing råbte af mig, og han væltede mit tårn. Det er fordi, du hele tiden siger det. Det lyder som om, I to har det lidt svært i dag. Ja. Måske kan I begge to prøve at fortælle mig, hvad der er sket? Bing ødelagde mit tårn. Oh. Ja, fordi Pando blev ved med at sige bingling bangling. Oh. Pando, han kaldte mig bingling bangling, bingling bangling, bingling bangling, hele tiden. Hmm. Jeg hedder Bing. Jeg sagde det altså ikke til dig. Jo, du gjorde. Nej, jeg gjorde ej. Nå, det lyder som om, I begge to er sure på hinanden. Jeg vil altså ikke lege med Pando mere. Han skal bare gå hjem nu. Ja, og jeg vil også gerne hjem. Godt. Godt. Nå, det var ærgerligt. Det lød som om, I begge to havde det virkelig sjovt. Ja. Men hvis I begge to er enige om det, så er det nok bedst at sige farvel. Jeg ville ikke, men Pando blev ved med at sige det. Men det var bare for sjov. Det er rigtig sjovt at synge fjolleord. Se selv. Men ikke, hvis det gør ens ven ked af det. Nej. Når jeg siger bingling bangling, bliver du så ked af det, Bing? Mm-hmm. Nå. Undskyld, Bing. Undskyld, jeg væltede dit tårn, Pando. Godt. Det føles lidt bedre. Gør det ikke? Skal vi synge bingling bangling sangen igen? Nej, Pando! Pando, i stedet for bingeling sangen, så kunne vi synge tingeling sangen. Oh. Nå, hvad er en tingeling sang? Ja, det er en sang om en ting, som den her stol. Gad vide. Om den her stol
ville få det skidt, hvis vi alle sammen sang stolesangen. Stole har ikke nogen følelser. Jamen, så kan vi alle sammen synge stolesangen. Ikke også? Stole, stole, stole. Kjole, stole, stole. Kjole, spole, stole, stole. Den var god, Pando. Kjole, spole, stole, stole. Nu ved jeg det. Floppy, ploppy, doppy, flop. Floppy. Er jeg en ting, Pando? Åh, oh, nej. Undskyld. Undskyld, flop. Nu ved jeg det. Klasse, flosse, tosse, klos. Klasse, flosse, tosse, klos. Klasse, flosse, tosse, klos. Okay. Nu har vi det alle sammen meget bedre. Har vi ikke? Jo. Godt. Hvem kunne tænke sig en gulerodsbagel? Mig. Gulerod, gulerod, gulerodsbagel. Julerod, fnullerod, gulerodsbagel. Det var rigtig god, Bing. Kom så. Lad os smage på en julerod, gulerodsbagel. Gulerod, fnullerodsbagel. Hej, jeg legede med Pando, og vi vushede. Og så legede vi fangeleg. Men Pando blev ved med at sige bingling, bangling. Og det kunne jeg ikke lide. Og han blev ved med at sige det, og sige det, og sige det. Jeg sagde til Flop, at Pando skulle gå hjem. Så sagde Flop, at vi kunne synge tinglingsangen i stedet for binglingsangen. Nogle gange er det sjovt at synge sange med fjollede fjolleord. Men ikke, hvis ens ven bliver ked af det. Bingling, bangling. Er ikke en ting for Bing. Julerod,